Ja, jeg kan ikke rigtig lide røgen. Ja, helt sikkert. Og det er Mads Larsen, der bærer det danske flag. Og så skal vi ellers have nationalmelodi, og det er jo en VM-kamp. Og det er, ligesom i Kolding, Anita Lærke fra Hvidovre, 26 år, der går på musicalskole i London, der skal synge de to nationalmelodier, mens publikum her takfast råber Brian, Brian, Brian. Han får alt den opbakning, som han formentlig også har brug for, og som han fortjener. Ja, mine damer og herrer, vi er så ved at være klar til aftenens hovedkamp. Vi er ved at være klar til kampen om IBC's verdensmesterskab i sværvægt, som bokses ind til 12 omgange. Og vi gør jo helt som vi plejer. Vi præsenterer kampledere, dommer og supervisor, når vi har spillet de to nationalmelodier. Og denne gang er det ikke mig, der skal synge for, men vi har fundet en dejlig sangfugl. Og når vi har fundet en sangfugl, hvad er mere naturligt, end at hun hedder Lærke. Her har vi hende, mine damer og herrer. Tag nu godt imod hende, Anita Lærke. WBC Central American Champion, Jeremy Williams. Han er 27 år, og han vejer til aftenens kamp 107,7 kilo. Hans imponerende rekordliste lyder på 38 kampe med 35 sejre. Af de 35 sejre er de 32 vundet før tid, og heraf er de 31 vundet på knockout i første og anden omgang. Han blev som sagt verdensmester som amatør. Han er optaget i Golden Globe of Fame, hvor han har rekorden som den hurtigste knockout i professionel boksningshistorie. Han har besejret så store navne som Daniel Nicholson, tidligere NABF verdensmester, Burt Cooper, Jesse Ferguson og Phil Jackson. Fra USA, mine damer og herrer, Jeremy Williams! Vores regerende verdensmester Brian Nielsen, han er 35 år. Han vejer til aftenens kamp 109,5 kilo, mine damer og herrer. Han står her klar til sin kamp nummer 58, og som alle sikkert ved, at de 56 ud af de 57 er vundet. 39 gange har Brian stoppet sine modstandere før tid, og det er ikke kun Williams, der har mødt de store navne. Brian, han har blandt andet sejret over Ross Purity, der nok også besejret Vladimir Klitschko, James Bone Crusher Smith, Jeff Landkin, Tony Tops, Lion Butler, Larry Holmes, Tim Witherspoon og mange flere. Mine damer og herrer, tag nu godt imod ham. Danmarks populæreste sportsmand, the one and only, Brian Nielsen! Ja, det er en fantastisk ramme, der er denne VM-kamp. Og så skal vi også præsentere, at vi har dommerpanelet. Vi har 3 dommer. Vi har fra Sverige, Mikael Høgh. Fra Finland, Erkki Mironen. Fra USA har vi Michael Pernick. Og vi har som supervisor Pertti Augustin. Mine damer og herrer, kampleder, the man in charge, man in referee, Mr. Pete Podgorski fra USA. Ja, Pete Podgorski her fra USA er altså kampleder. Og de 3 sidedommere, det er Michael Pernick fra USA, Mikael Høgh fra Sverige og Erkki Mironen fra Finland. Obey my commands at all times. Touch gloves, come out banging at the bell. Og de sædvanlige fair play ord, inden vi starter den her VM-kamp. Og publikum er med fra start til at bakke Brian Nielsen op. Ingen tvivl om det. Lad os nu håbe, at han holder hovedet koldt. Det gælder om at, som han selv også sagde, lige måske bruge 4 omgange til at se tingene an. Det er at Jeremy Williams vil satse på at afgøre kampen. Han er godt klar over, at den vægtforskel, der trods alt er, den vil komme til Brians fordel senere i kampen.
Men han er hårdt slået, Jeremy Williams. Det har vi set. Brian. Ja, han vil gerne ind til os. Der står hook på Brian. Der generer ham i hvert fald. Ja, jeg tror, han fik en Tommy tot i øjet, men... Ja, udmærket dybt arbejde af Brian. Ja, det er tydeligt, at han er meget koncentreret om opgaven der. Fokuseret. Ja, allerede nu synes jeg, man kan sige, at Brian virker meget mere koncentreret, end man har set i de tidligere foregående kampe. Ja, han har ikke lavet nogen... Han laver ikke sådan nogle dumheder, kan man sige, fra starten af her, hvor han smider paraderne og puser frem uden omtanke. Men det virker som om, de begge to kigger hinanden lidt an. Og vi har ikke set Williams fyre nogle bomber endnu. Meget dybt, Brian. For første omgang. Jeg synes, det er en fornuftig start på første omgang af Brian Nielsen. Nu ser vi lige langsomt gengives noget af hans dybe arbejde. Ja, de var begge lidt... De havde et forsigtigt udlæg begge to, synes jeg. Der var ikke nogen, der rigtig viste noget i den her omgang. Men kan Brian få de første omgang her til at gå ud, der sker det store, så synes jeg, det er fint. Og ret beset med sine 109,5 kilo, så er han lidt lettere, end han plejer faktisk. Ja, det er en del af det. Viser også, at han har været meget seriøs op til den her kamp. Dukker lidt meget ned på hovedet. Det virker som om, William forsøger at lægge et hårdt pres på Brian, men nu tager den skoene her. Jeg ved, han så ikke specielt hårdt i de situationer her. Det er en meget livlig start på kampen, må man sige. Ja, der bliver ført meget af tørreskampen. Der er ikke nogen af dem, der har kommet med vist, hvad de kan med slagkraft endnu. Men det er da Brian, der har initiativet i øjeblikket. Ja, det må jeg sige. Næsten
løftet frem af publikum. Hurtige kombinationer. Skal han lige lidt væk fra hjørnet. Ja, han kan komme for travlt. Det er fra tunge her, og kaste rundt med det.